Det er vigtigt at samle forskellige interessenter omkring det, at vi indgår i strategiske partnerskaber i stigende grad med virksomheder, organisationer osv., fordi at det faktisk er en rigtig svær disciplin. Og det er noget, hvor vi har behov for hinandens forskellige viden og erfaringer for at finde de løsninger, som virker, også ude for dem, hvor vi rent faktisk gerne vil gøre en indsats, f.eks. i udviklingslandene. Hvorfor er strategiske partnerskaber vigtige for Røde Kors? Det er de, fordi vi tror på, at det at samarbejde med private virksomheder, det gør en kæmpe forskel i opnåelsen af målet. Virksomheder, de kan noget, som vi ikke kan, og vi kan noget, som virksomheder ikke kan. Og hvis vi sammen gør det, vi er allerbedst til, så når vi målet, og det mener vi er med til at skabe en anden verden og være med til at hjælpe dem, der har mest behov for det i verden.